Spørgsmål til prøveeksamen. Trigonometri. Pilen, som peger mod siden A, viser fra udgangspunktet i vinklen C den hosliggende katete. Pilen, som peger mod siden B, viser hypotenusen i denne retvinklede trekant. Pilen, som peger mod siden C, viser altså den modstående katete fra udgangspunktet i vinklen C. Definitionen af sinus, cosinus og tangent. Sinus til en vinkel er lig med den modstående katete divideret med hypotenusen, hvorimod at cosinus til en vinkel er lig med den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Tangent til gengæld er til en vinkel lig med den modstående katete divideret med den hosliggende katete. Et eksempel på anvendelse af trigonomiske beregninger i virkeligheden. Her bruger vi så tangent til en vinkel som giver den modstående katete divideret med den hosliggende. I eksemplet her skal vi finde højden af en højhus. Men vi kender til gengæld kun vinklen af hvor vi står, som er på 55 grader, og afstanden fra hvor vi står til huset, som er på 125 meter. Vi kan således beregne højden af højhuset. Vi gør således. Vi sætter tallene ind i formlen her. Tangent 55 er lig med den modstående katete divideret med den hosliggende, som er 125 meter i dette tilfælde. Bruger WordMath til at beregne det ud, som så giver 6.875. Derved har vi fundet højden af højhuset. Bevis af sinusrelationerne. Sinus af B er lig med H divideret med A, og sinus af A er lig med H divideret med B. Dette omskriver vi således, at det ser sådan ud. Sinus af B er lig med at sinus af B gange A er lig med H, og sinus af A gange B er lig med H. Da begge to giver H, kan vi således sige, at sinus af A gange B er lig med sinus af B gange A. Vi dividerer derefter A på begge sider og B på begge sider, således at det kommer til at se sådan ud. Sinus af A divideret med A er lig med sinus af B divideret med B. Således beviset af sinusrelationerne.